Her får vi nyt terræn. Vi får vejrlige. Vi har haft 35 grader plus. Vi har haft regnvejr og store hagl. Vi er indsat på en måde, hvor vi er indsat selvstændigt. Og derfor så kan vores opgaver formes rigtig godt til at passe ind i sådan en multinational bataljon, som vi deltager i. Og det er der en kæmpe læring i for os. Det vi laver herovre i Litauen, det er, at vi deltager i øvelsen Iron Wolf, som er en øvelse, der bliver afholdt af litauisk brigade. Vi får mulighed for at infiltrere ind bag en fjende, som rent faktisk er placeret i terræn og hårdt placeret i terræn. En rigtig svær disciplin at komme ind bag hans linjer. Vi får mulighed for at ligge og overvåge på hans enheder i lang tid ad gangen. Vi får lov til at opretholde vores kampkraft bag fjendens linjer, afskåret fra vores egne enheder. Den delingsfører, jeg har indsat hernede for min opklaringsdeling, han får en kæmpe læring ud af at blive indsat under en multinational bataljon, som delingsfører under en bataljonschef. Den koordination, der skal foregå på det niveau, det er en lille smule over, hvad han har været vant til, og det udvikler ham i høj grad at få lov til at koordinere med de celler, der sidder og planlægger hans opgaver. Nogle rigtig gode læringsmuligheder, som vi sjældent får hjemme i Danmark.